Hej igen og velkommen til mig og min lillebror. Jeg er Christian, jeg er storbror, og det der er Oliver, og han er lillebror, sjovt nok det. Ja, titlen, hvis I ikke har gættet det. Og vi spiller stadig FIFA. Det gik ikke så godt i første afsnit, må vi sige. Det var ikke lige det, vi havde regnet med for en intro-episode, hvis jeg må sige det sådan. Det var det ikke, så vi giver det lige skud til. Vi har købt en ny spiller, fordi Messi... vi har ham ikke mere. Så... det bliver spændende. Okay Christian, vi hopper ind i det, eller hvad? Bundesliga-hold, som I kan se. Så ja, kør på, Christian. Hende Joachim Bolsen. Ja, Hende Joachim Bolsen, det er faktisk rigtigt. Vi skal slå det her hold, Christian. Det skal vi. Der er mål. Der er mål! Det var lige der... det var så tæt på. Altså, vi var inches fra at se goal line technology. Ja, det var fattigt. Jo! Christian! Du kan godt! Tip! Hvorfor spiller han ikke? Jeg trykker til venstre og trykker kryds. Oh my god! Jeg bliver krydset ind over. Det er bare... lortecontroller. Du skulle have tippet den. Ja, whatever. Det er Kisling, han kan ikke løbe. Eller måske kan han. Ind over med den. Okay, han kan ikke løbe. Ja. Vi har ikke kunnet score på et hjørne endnu, men... måske det han. Whatever. Gør det bare alligevel. YOLO. Don't say that, Kisling. Kisling. Ja. Han er fucking ringe. Måske skulle jeg gøre det. Han er frispark. What? Det vil jeg gerne lige se. Det får du ikke lov til. Det forstår jeg simpelthen ikke noget af det. Hvad gjorde jeg? I'm different, yeah, I'm different. I'm different, yeah, I'm different. I don't know more song. No, I just know I'm different. Gay! Og slå du. Han har... det er hånd, det der. Slå du! Slå hånd! Der er rødt kort! Der må være rødt kort! Der må være rødt kort! Der er rødt kort, ikke også? What? Cool. Du er sidste mand! I believe I can fly. I believe that you... I believe you can get the goal. You think about it every night and day. Ikke faktisk, ikke just pass that ball and shoot away. I believe nej, Oliver, you can lad score. være. Du distraherer alt for meget. Det går slet ikke, det er virkelig ringet, det du forsøger der. Ja, jeg synes det er meget opmuntrende. Ja, men er du klar over, hvor mange chancer de har haft, imens du har sunget? Okay, så hold det kæft. Ej, det går bedre nu. Hold da op. For helvede. Godt spille liv til. Tak. Hvad fanden var der der? Frispark. Du må ikke røre bolden. Fuck nu. Lad være. Han skruer ikke nu. Nej, det gør han ikke. Det gør han. Hvordan? Det er vel modspejl nu. Ej, jeg har lige set over... Jeg har ikke set sygt for det. Pis. I overtiden. I overtiden. Nej. Yeah. I got this. Let's do it. Der er mål. Det er så virkelig ud som om den var forbi. Jeg troede den var i gine der. Jeg var så sikker. Så. Nej, der er så meget. Nej, det er der ikke, han var derude. Fucking sweaty! Fucking sweaty! Jeg ved godt, det var et fucking sweaty mål, men fucking... Kasper keeper 4 minutter inden. Fuck, han løb. Jeg ved bare, jeg spiller meget bedre, end jeg gjorde før. Helt øje. Ja, jeg har set det. Jeg har set det. Godt spillet, mine drenge. Ja, så godt. Det er Knie Kisling, han er høj jo. Skyd for det... Oh my god! Er du seriøs? Hvad? Der er hjørnet nu, mig. Jeg synes nogle af de der bedømmelser er sådan lidt... er det... Oh! Shit! I'm different, yeah, I'm different. Come on, Christian, give me a high five, motherfucker. High five, motherfucker. Nu bliver han også... nu er han nede lige nu. Så Kisling. Oh my god, det kunne være 3 det der. Kisling lige pludselig begynder at blive god. Nej, det er han ikke. Okay, han scorer i hvert fald røv i den. Han føles bare bedre lige pludselig. Selv ham lige så snart du kan. Nej, jeg har måske lige lidt brug for ham. Der er offside, er der ikke? Nederlæg.
Målmand. Jeg låser bare til bolden og spilleren. Jeg er pisse ligeglad. Overpower den niveau. Den skal bare derude af. Godt taget. Ui, det er udmærket. Der er mål nu. En millimeter. Kom så. Get ready to slow techno-rave. No techno-rave. Du var så klar på den, du var. Ja. Bare prøv. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Jeg fandt mig mange på mål, ja. Nej. Deny! Nej, okay, det var den så ikke alligevel. Deny, there we go. Deny. Ja, there we go. There we go. Deny. Kom så, send videre. Ej, for helvede. And we're back again. I overtid! Han er først! This is twice. Jeg kan godt nå det, For helvede. What the fuck is wrong with us? Prøv lige at tage det. Det er ikke engang fordi vi kommer op mod de mest sindssyge hold. Vi er bare elendige. Ja. Let's do this, Kisling. Jeg tror på det, Kisling. Det gør jeg ikke. Jeg tror på det. Jeg tror ikke på ham. Jeg tror på det. Se. Ja, vi lige bøn. The fucking Kisling! What the fuck er hvordan misser? Han skal bare prikke til den! Jeg forstår det ikke. Jeg kan ikke lide ham mere. Skærmen. Se mig. Der sidder en blod på skærmen. Yes! Let's go. Det er ligesom... Har du aldrig set Kigger målet! Okay. Fuck, jeg skal Kisling. Kisling, jeg har altid sagt... Jeg har altid sagt, han er fantastisk. Han er fantastisk. Han er fantastisk spiller, ikke? Han er bare det rigtige sted på det rigtige tidspunkt, ikke? Han har det hele. Han kan alt. Han har det hele. Han kan stå og sparke. Ja. Det kan han. Hvis han havde været Kisling, ikke også? Så havde det været mål nu. Der havde været mål. Det er en pace. Der har været mål i hjørnespark. De 45 pace, ikke også? Ja, så. Ej, prøv at se, han har hans overblik. Prøv at se det her. Han ved bare lige, hvor bolden skal ligge. Han ved det hele. Hver gang. Kisling. Jeg tror faktisk godt, du kan score ham. Det ved jeg kan. Kom så! Fucking Kisling, man. Jeg har altid sagt, han var skold. Han er fucking lort. Lorte svin. Jeg skal lige se de her stats, for jeg har på fornemmelsen. Jeg er overlegen. Jeg har 5 for rammen, ikke? Jeg dominerer sådan rimelig meget. Så, vil du? Ja, det vil jeg gerne. Move your arts. Ja. Så skud derovre. Spil derovre. Så spiller du igen. Sådan. Og så kører du bare. Og så smadrer du. Nu skal jeg tage et træk til. Nej, skulle ikke. Jo, du skulle. Nej. Jo, du skulle. Nej. Kisling. Jeg scorer. Fucking scorer. Så løber du bare. Det er bare løbe. Og så skyder du. Skyd. Prøv at se. Hvorfor er de så dårlige til at skyde? Jeg forstår det ikke. Jeg er ikke engang så meget i en retning på det fucking... Det er det, jeg siger. Er der frispark? Eller hvad? Rutsch? Hvad skete der der? Det vil jeg gerne lige se. Hvorfor hvad? Jeg har ingen idé om, hvad der skete lige her. Jeg så ingenting forkert. Er der straffe? Nej, der er ikke. Det tror jeg ikke. Pis. Vi fører. Jeg vil gerne have haft det rene bur. Nu kæft. Der er offside. Det var aldrig en kasse, mand. Hvorfor er der offside, mand? Ej, kan vi ikke få kick? Det er så virkelig fedt. Den sad rimelig, og så hvordan målet det rykkede sig. Ja! Check no dad rape. Så kom den. Det var lækkert. Ja. Det var først sejr, jo. Der kommer mange flere. Og så er der mange af de andre. Men mest dem her. Det skal jeg. Jeg skal nok lægge nogen op, når jeg får tid. Ja. Og så kommer han med ind i... om, hvornår at jeg
får råd til at købe en computer, der faktisk kan optage Minecraft. For min laptop, den lort. Men det kommer på et tidspunkt, jeg lover, jeg sværger, og hvis jeg finder en anden måde at komme ud med noget Minecraft til på, så gør jeg det. Men tak for den her gang. Og jeg skal nok starte FIFA. FIFA, hvad det hedder? 15 nu. Hvad det hedder? Spil, walkthrough, ja, let's play. Let's play, ja. Og ja, det så det bliver mig meget i starten. Men så meget af mit bror kommer sammen, så spiller vi FIFA, uden tvivl om det. Ja, og en gang imellem kan du kan jo stadig optage Minecraft, hvor vi på et tidspunkt. Nogle gange, ja. Så der kommer nok også lidt. Tak fordi I så med. Det gik meget bedre den her dag. Ja, tak skal jeg. Rød kort til sidste. Og en uge gjort. En sejr. Det slår vores første. Ja, det er måske en lille smule, ikke? Det er ikke sige sådan. Men tak fordi I så med. Det var Marcel, storbror, Oliver, lillebror, som sagt, som titlen siger. Og tak for i aften, og kom godt hjem.